svinger det utrolig meget. Fra 0,2 watt til 25 kilowatt. Et reststrømspænding for lidt under 5. Ja, det skal vi nemlig. Højden for hastigheden, men på den anden side op og rundt med det, han kommer ind i. Det er dem, der skal holdes fri. Ja. Acknowledge ACK eller ACT. Det er en acknowledge button, hvor man så går ind og acknowledger, at man gerne vil have informationer på det her target, og når man... Der er en VR, vi kan sætte en ring på. Jo, vi går forbi ham. Han er jo der. Hvordan sætter man den ring? I praksis så sidder man... Hvis du er fastrækket. Nu har jeg set musik på baggrunden. Det er meget kraftigt, så det ligger på 20 grader. Så skal det komme. Ja, Det kan helt at sige, at der er et krav til de skibe, der sejler ind i Bosporus, så hvis ikke de kan gå minimum 10 km, så får de lov. Nå, nu skal jeg høre, Pia Wein, vi skal jo til at lave en ordning.